Jeg skal nu have samlet min vest, og jeg har lige strikket, som maske viser, på den højre side af mit forstykke. Og jeg har strikket frem til min kantmaske, som altså stadig hører til den her pind, men jeg har lige flyttet den hen til den næste, fordi vi nu skal lave en indtagning for at samle vesten. Og det gør man ved, at man strikker de to kantmasker ret sammen. Så jeg går ind i begge kantmasker, og så strikker jeg dem ret sammen. Så. Og så strikker jeg videre, som maske viser, indtil at jeg når hen til min kantmaske her. Og så strikker jeg den ret sammen med rygstykkets kantmaske. Nu er jeg kommet til at lave min sidste indtagning, og der har jeg igen lige flyttet min kantmaske over på den modsatte pind, som jeg nu skal strikke ret sammen med den kantmaske, der sidder her. Så jeg går ind i begge masker og strikker dem ret. Så har jeg fået samlet min vest, og nu placerer jeg en maskemarkør her, så jeg ved, hvor min omgangsstart er. Jeg skal nu strikke rundt i patent, og det gør man altså på en anden måde, end man har gjort, da man bare strikkede frem og tilbage. Så nu der skifter man mellem at strikke en ret omgang og en vrang omgang. Og da vi lige har strikket en ret omgang, da vi samlede vesten, skal vi nu strikke en vrang omgang. Og måden man gør det på, er ved at man igen slår garnet om pinden og tager masken vrangløst af. Så når man kommer hen til de her patentmasker, de her dobbeltmasker, så skal man altså strikke dem vrang sammen. Så jeg slår garnet om pinden, går ind i masken, henter garnet og tager med igennem. Så laver jeg igen et omslag, tager den næste maske vrangløst af, og så strikker jeg igen min patentmaske vrang. Og sådan fortsætter jeg indtil at jeg når hen til min maskemarkør. Jeg nærmer mig nu min omgangsstart og er ved at have strikket min omgang med vrangpinden færdig. Og den kan man altså genkende ved, at man laver et omslag ved retmaskerne og tager den vrangløst af, og så strikker man vrangmasken vrang, og den har et omslag, som man kan se her. Så skal jeg i gang med en ret omgang, og den kan man genkende på, at man nu ved retmaskerne har et omslag, altså den her patentmaske, som man skal strikke ret. Og så laver man omslaget ved vrangmasken og tager den løst af. Så man kigger altså på de her V'er, som viser, at det er også ret. Og kan kigge det på de her små knuder, der ligger nede ved vrangmasken, og tager den vrangløst af med omslag. Jeg skal nu lave min ribkant på min vest, og den første omgang af min ribkant skal strikkes som almindelig rib, så det gør jeg ved, at jeg lige flytter maskemarkøren, og så går jeg ind i patentmasken og strikker den ret, sådan. Og næste maske her er en vrangmaske, så den strikker jeg vrang. Og ind i næste maske, som jeg strikker ret. Og næste maske strikker jeg vrang. Så ved de her
masker med omslag. De her patentmasker strikker jeg altså ret. Og mine vrangmasker, som ligger som den næste maske på pinden, strikker jeg vrang. Og så fortsætter jeg bare pinden ud. Ved resten af min ribkant skal jeg strikke drejet rib, og det gør jeg ved, at jeg ved mine retmasker strikker dem drejet ret. Så i stedet for, at jeg strikker min retmaske ret på den her måde, så skal jeg altså strikke den drejet ret ved, at jeg går om i det bagerste maskeled her, og strikker den drejet ret. Sådan. Næste maske er en vrangmaske, og den strikker jeg bare almindelig vrang. Og den næste er en retmaske, som jeg så strikker drejet ret. Så igen, jeg går om i det bagerste maskeled herom, og strikker den drejet ret. Sådan. Så man kan se, så drejer retmasken sig sådan lidt, når den kommer hen på den næste pind. Jeg skal nu lave en elastisk aflukning, og det gør jeg ved, at jeg starter med at strikke 2 masker som maskeviser. Så jeg strikker en drejet ret og en vrangmaske. Nu der laver jeg et omslag på min højre pind ved at slå garnet om, og så skal jeg med venstre pind ind i de 2 masker, som vi lige har strikket. Så der går jeg ind i maskerne, og så trækker jeg dem hen over det omslag, jeg lige har lavet her. Sådan. Så strikker jeg en maske mere, laver et omslag, går med venstre pind ind i de 2 masker og trækker hen over omslaget. Jeg skal nu samle masker op, så jeg kan få lavet den her ribkant rundt i halsåbningen. Og det er altså samme måde, det bliver gjort på, som når man skal strikke sin ærmegab næsten. Jeg starter her med at samle masker op langs rygstykket, og der går jeg i gang her med overgangen fra højre del af forstykket og rygstykket. Så jeg skal altså skiftevis samle op i retmasker, eller de her patentmasker, og i vrangmaskerne, der ligger. Så jeg kigger godt på mit arbejde, og kan se, at første maske, jeg skal ind i, det er en patentmaske her, hvor jeg altså bare tager pinden ind i det her V, og så går jeg om og slår garn om pinden og trækker med igennem ud. Så har jeg fået samlet den første maske op. Næste maske, jeg skal samle op, er en vrangmaske, som ligger her. Så der tager jeg altså også bare min pind i vrangmasken, slår garn om pinden og trækker med igennem. Så har jeg fået samlet 2 masker op. Så næste går ind i patentmasken, slår garn om pinden og trækker med ud. Og sådan fortsætter jeg altså bare skiftevis med at samle masker op i de her patentmasker og vrangmasken. Jeg skal nu samle masker op langs mit venstre forstykke her. Og det gør jeg ved, at ved alle de her kantmasker, vi lavede tidligere, der er der sådan en lille knude, som man kan se her. Og det er altså langs de her knuder, vi skal samle op. Jeg skal lige have fat i garnet. Sådan. Så man kan se, så ligger første knude her. Så jeg går ind her lige inden og samler garnet op. Så finder jeg næste knude, og den ligger lige her ved siden af. Så der kan jeg altså gå ned i det hul, der er her,
og så slår jeg garn om pinden og trækker med igen. Så jeg fortsætter egentlig bare med at gå ned i de her små huller, der ligger mellem kantmaskerne, som viser sig som sådan nogle små knuder. Og det bliver jeg bare ved med, indtil jeg når ned til den maske, der ligger imellem mine 2 forstykker. Nu er jeg henne ved den maske, som blev etableret, da forstykkerne blev samlet. Og der samler jeg også bare lige op i den her midtermaske. Og så tager jeg altså lige en maskemarkør og sætter i den maske. Sådan, fordi der skal vi nemlig være opmærksom på, at det skal være en drejet ret maske. Jeg skal nu lave en indtagning ved min midtermaske. Så jeg har strikket frem til masken før min midtermaske, og min midtermaske ligger altså her markeret af en maskemarkør. Så nu, der skal jeg have flyttet masken før min midtermaske og min midtermaske ret løst over på min anden pind. Så der går jeg bare ind i begge masker ret og flytter dem hen på min anden pind. Nu strikker jeg så en almindelig retmaske, og så tager jeg min venstre pind ind i de 2 masker, jeg lige har flyttet over, og trækker dem hen over den maske, jeg lige har strikket ret. Og så fortsætter jeg bare med at strikke rundt i drejet rib, indtil jeg når hen til midtermasken igen. Når jeg skal lukke mine masker almindeligt af, så fortsætter jeg i det her ribmønster hele vejen. Så jeg starter med at strikke en ret maske, hvor jeg derefter strikker den næste maske på min pind, som er en vrangmaske. Og så tager jeg retmasken og trækker henover. Så strikker jeg den næste maske, som er herhenne på pinden, som er en retmaske. Så den strikker jeg ret. Og går ind i masken ved siden af og trækker den henover. Og sådan fortsætter jeg bare med at strikke, som maske viser, hvor jeg så trækker masken, der ligger ved siden af, henover. Jeg skal nu have hæftet mine garnender, så jeg tråder lige min uldnål. Sådan. Og nu skal jeg sy igennem de her patentmasker, som er de her V'er. Men der går jeg altså kun ind i det ene ben. Og det gør jeg ved sådan 4-5 masker. Så jeg gik ind i en der, det var den første. Anden, tredje, fjerde og 5. Og nu, der syr jeg bare tilbage fra start, men jeg springer lige den sidste maske over. Og så syr jeg fra den anden led over. Så. Og så klipper jeg bare garnenden. Så har jeg altså syet langs her nu. Og når man kigger om på den side, der vender ud af, så kan man altså ikke se, at vi lige har syet her.